Vi trænger til at bevæge os. Jeg køber altså ikke et tog til dig. Et lille tog. Tog soder. Vi må springe ud på 30.000 fod vand igen. Styr udenom ønsker og drømmer og håbets uheldige pres. Bevæge os ud i det ukendte. At opsige vores job for at skabe vækst er fuldstændig kliché. Vi tager nisserne med passagervognen. Vores datter skal trække den stang, der siger fut. Du mener at flytte til Blåstrød? Jeg er for tilfreds og for angst til at flytte. Vi kunne købe verdens mindste båd. Er det rigtigt? Ja, selvfølgelig. Det er for logisk.